Hvis man kan sige det. Man kan sgu da ikke se, hvad der står på dem, tror du? Jeg har 3 veninder med mig her i dag, og det er Edda, Katrine og Nolfi. Så ja, jeg håber, at I vil følge med i den her video, fordi den er rigtig, rigtig spændende, og ja. Så jeg synes egentlig bare, at vi sætter det hele i gang. Jeg har haft en. Jeg har haft 2. Har du ikke haft flere? Nej, jeg har kun haft 2. Nej. Jeg har kun haft 2! Jeg skulle ikke have flere. Hvem kunne du finde på at synge i badet? Ej, jeg troede, det stod Vi har alle sagt, nå. Har I valgt os selv? Det vil så sige, at vi alle sammen, vi synger i badet. Bortset fra Der er ingen, der Nolfi. har sagt mig. Jeg synger ikke i bad. Jeg hører bare musik. Vi har sådan nogle en glasbruser, ikke? Ja. Og den der er altid duk på, sjovt nok, fordi jeg går i bad, ikke? Og så tegner jeg altid sådan en mikrofon. Det er simpelthen sådan en studie, så står der. Eller næste gang, du gør det, så ser man lige en snap, Katrine. Hvem kunne finde på at glemme en fødselsdag? Jeg siger Edda. Mor. Jeg siger det selv. Jeg siger Edda. Hvornår har jeg fødselsdag? Ja, hvornår har jeg fødselsdag? Edda, hvornår har jeg fødselsdag? Jeg har ikke glemt det. Det er bare, der er forskel på at glemme og ikke vide. Hvem kunne finde på at snakke grimt til lærere? Når vi... Nolfi er altid englebarnet i klassen. Ja, ikke når vi har en læsning. Nå. Jeg siger Bregner. Okay, jeg ændrer den også til Bregner. Hvem keder sig mest i sin fritid? Der står Bregner. Ja. Også her. Udover det hele, faktisk. Jeg keder mig aldrig. Hallo. Hvem er sjovest? Det må jeg jo nok tage. Det er mig. Nej, det er ikke mig. Det er Edda. Nej. Synes du, jeg er sjov? Mhm. Ej, Jeg siger Det synes jeg musik. også. Nej, jeg er overhovedet ikke som jeg siger Edda. jeg siger, jeg holder Det var mig. Jeg holder fast i mig selv. Det gør jeg også. Jeg er overhovedet ikke sjov. Edda, jeg har stemmet af dig. Godt. Nej, jeg får lyst til at stemme på jer alle. Hvem er mest like-hunter? Det er Katrine. Hvem kunne finde på at snakke med en, hun ikke kender? Jeg siger Bregner. Jeg siger noget. Jeg siger Bregner. Siger du Nolfi? Ja da. Hvorfor kunne jeg finde på det? Fordi du er bare sådan... Du Bregner brød. Kunne jeg finde på at snakke med? Du er sådan